I'ma be under the mistletoe with you. Shawty, with you. Hey guys, nu er jeg tilbage igen, og i dag der er det simpelthen blevet den 4. december. Det er altså, nu er vi 20 dage fra jul. I'm excited. I love Christmas. Men i dag er det endnu en julegaveguide, og det bliver den sidste julegaveguide til jer i den her omgang. Og det bliver simpelthen en julegaveguide, hvor at maksimumbeløbet bliver 1500 kroner og så ned efter. Så ja, det er noget af de dyrere gaver, vi er oppe af her. Det er nogen, der virkelig er til den pricey side, vil jeg selv sige. Det er en stor julegave, hvis man får sådan nogen her. Det er en lækker julegave, kan man sige. Jeg har et par stykker på listen her i dag, og jeg synes egentlig bare, vi skal gå i gang, fordi at vi skal da se, hvad jeg har med til julegaveguides. Det første, jeg har med på den her liste, det er sådan noget som et krøllejern, et glattejern. Det jeg prøver at sige er, at for eksempel, jeg har fundet et krøllejern fra Babyliss inde på Magasins hjemmeside. Og det er jo sådan et, der laver sådan curvy, krøller-agtigt, og så... Altså, det er lige nu sat ned fra sådan 1200-1300 til sådan 650, så det er jo en mega god pris, hvis man sådan står til, når budet er der. Så har man også sådan et, altså fra GHD, det er jo sådan et rigtig lækkert mærke. Der er rigtig mange lækre, gode glattejern, og jeg ved, at Magasin har dem. Og de kan få i sin nice farver. Jeg har selv lidt i sådan grøn. Ja, det kan man også få i grøn, ja. Men det synes jeg helt klart er en mega god gave, og det er noget, man kan blive glad for, fordi at hvis man får et, der alligevel koster til den gode side, så er der også god kvalitet, der kan holde i mange år. Så det er ikke noget, du behøver at skifte ud. Det er jo noget, du kan bruge lang tid. Næste gave, det er sådan noget som ure. Jeg går selv med ure. Jeg har ikke ure på lige nu, men normalt har jeg et ur på. Om jeg har et ur fra Marc Jacobs, og så har jeg et ur fra sådan noget, hvad hedder det? Swarovski. Ja, der har jeg også et ur fra. Jeg går med forskellige ure. Jeg elsker ure. Det er en mega fed accessory til ens sådan outfit, og det kan pifte op og pifte ned, og ja, her, nice. Ja, men jeg har fundet et par ure. Jeg ønsker mig selv et ur fra Daniel Wellington. Jeg synes, Daniel Wellington ure er herrefede og mega sådan stilet og sådan stilrene. De er ikke sådan too much. De er heller ikke sådan, okay, low key, man. Slå af. Men de er simpelthen fede, og jeg er inde på deres hjemmeside, som I kan se her. Og der er altså ure fra lige omkring 1000. Der er faktisk ned omkring 900 kroner. Der er nogen op til sådan 1300, og der er en masse forskellige prisklasser her. Og de findes både til drenge og piger, men jeg synes simpelthen sådan et helt sådan stilrent lidt, som deres sådan classic petit. Eller ja, altså både i sådan guld eller sølv. De er simpelthen så fede. Jeg synes, det er herrefedt, og det er helt klart noget, jeg selv ønsker mig. Jeg synes, det er sådan et fedt ur. Jeg ved, der er fede ure fra Calvin Klein, der er fede ure fra Marc Jacobs. Altså, der er rigtig mange fede ure. Selv hvis man bare går ind på sådan noget som Asos, kan man finde nice ure. Altså, bare kig. Men et ur er et rigtig godt ønske, og de kan jo være et rigtig sådan kvalitetsur, der kan holde i mange år, hvis man virkelig sådan finder det rigtige. Og jeg skal lige sådan gå i aften. Dab for den. Lad os gå videre. Næste ting på listen, det er simpelthen smykker igen. Vi har haft smykker, det havde vi, da det var lidt sådan i det tidligere julegavegave, med lidt lavere beløb. Men findes også dyre smykker. Rigtig dyre smykker. Der findes smykker til milliarder kroner, I guess. Men jeg kunne godt sådan selv tænke mig at ønske mig sådan nogle, I ved, sådan værdifulde, lækre smykker. Og jeg har et ønske, men det er sådan, det er ud over prisklassen, så det kommer ikke til at vise jer i dag. Men det er sådan en, hvad hedder det, en halskæde, hvor at man sådan kan vælge, hvilken sådan verdensdel man kommer fra. Jeg skal selvfølgelig vælge Europa, og så kan man sådan have den her, og jeg vil gerne have den guld, men det er et rigtig dyrt smykke, så den er ikke med i den her. Men jeg har fundet et smykke inden fra Ågård, og det er et dansk smykkefirma, og det er også en dyr ring. Det er jo mange penge for en lille ring, ikke? Men sådan en pæn ring med sådan små diamanter, eller hvad, sådan noget hvide sten, ikke? Sådan nogle fine nogen. Jeg ved også, der er fra Jane Køning, der ønsker jeg mig også den der hedder Lille Fletring. Jeg synes, det er sådan en flot ring. Den findes også i sådan en tykkere og en tyk flet, ikke? Men der findes så mange fede, ja, ringe, og de ser så flotte ud. Og så ønsker jeg mig også inden fra Jane Køning den, der hedder Bladring. Det hedder den, ikke? Jo, den hedder den Bladring. Og den er også super fed. Det er jo en dyr ring. 950 kroner for en ring, der sidder på en finger. Det er så dyrt, synes jeg. Selv personligt for sådan en ring. Men ja, jeg synes altså sådan, jeg gad godt selv investere i ved sådan en ring, ikke? Så har jeg været inde på sådan en Magasins hjemmeside og kigge, og der findes f.eks. et super fint armbånd, som jeg selv også ønsker mig, og jeg synes, det er så flot, og de et armbånd, der sådan sted her, og så er der sådan to sten på, og de findes i forskellige farver, de her sten. Så de er så flot, og det koster 1500 kroner, det her armbånd, men jeg synes, de er rigtig, rigtig pæne. Ja, det næste, jeg har på listen, det er sådan noget som punge.
Pungen, det er noget, jeg aldrig har gået op i før. Jeg går ikke rigtig op i pungen. Jeg har haft den samme pung sådan 4 år nu. Inden da havde jeg bare sådan en lille pose-agtig til mine penge. Jeg har ikke rigtig gået op i pungen. Så jeg synes egentlig, at det er noget, man sådan skal... Så committer man. Man finder en pung, og så har man en pung. Men jeg har så fundet et par punge. Men jeg har fundet en pung inden for Dr. Adams. Og den er fra Alice and Ivy, og det er 1-400 kroner, en rigtig fin sådan blomsterpung. Det er sådan en lille en, og den er super fin og rigtig sød, hvis man bare sådan ikke vil komme midt i 100 page sådan en volddyrpung, men bare vil sådan have en lækker, fin lille pung, og stadig sådan tænker, ej, den er fin, den er rigtig sød-agtig, ikke? Selvfølgelig kan man også gå ud i den genre, der hedder Marc Jacobs. Det har jeg selv en pung af, jeg købte den så i Dubai. Det er også inden for Dr. Adams. Der kan man finde en pung, og der er mange forskellige punge. Men jeg har fundet en her til 1250 kroner, en rigtig fed pung, der sådan, altså, jeg har været inde i butikken og kigget i den, og den er sådan rigtig sådan rummelig. Der er både plads til det hele, og kort og penge. Og så er der en anden pung her fra, hedder det, jeg ved det ikke, Yvonne Kone. I don't know, okay guys, I don't know. Men en super fed sådan blålig pung, lige nu sat ned, så det er jo mega nice, men den koster normalt 900 kroner. I sådan lækker sådan, hvad hedder sådan noget, skin. Jamen, super nice. Pungen synes jeg kunne være en god gave også, fordi det er noget, man ikke altid tænker over, man mangler, men kunne være rigtig lækkert, når man står med en fed pung i hånden, ikke? Det næste, jeg har fundet med, det er tasker. Og igen tasker, fordi vi har været inde på tasker før. Men der findes også dyrere tasker i de dyrere klasser. Selvfølgelig er de ikke sådan virkelig de der designer-tasker, vi er ude i, men vi er så ude i sådan relativt pricey tasker, synes jeg selv. Og den første, jeg har fundet, det er jo selvfølgelig min allerkæreste Nuno-taske. Jeg har den selv, og det er simpelthen en, der kan fås overalt, tror jeg. Der er rigtig mange butikker lige nu, der sådan forhandler den, og man kan få den i rigtig mange farver. Den er kommet ud i blå, grøn, rød, i både læder, i skin og alle mulige nice ting. Altså den fås i så mange forskellige nuancer, at den er rigtig fed, og den er rigtig rummelig taske. Helt klart en taske, der kan sådan anbefales fra min side af, der også selv har den, og jeg synes virkelig, den er god. Men samtidig så kan man også kigge ind på Nellys hjemmeside, er der tasker for eksempel fra Moschino. Jeg har fundet en sådan lidt brun-grålig taske til sådan omkring 1000 kroner. Der også er rigtig fin skuldertaske, og det er jo sådan meget, jeg synes skuldertasker er vildt praktisk. Man lige smider den over, uden man går sådan hele tiden og holder en taske. Det er lidt træls. Og så har jeg også noget som en rygsæk, det synes jeg selv er personligt at foretrække, hvis man går i skole. Der kan man både kigge inde på sådan Daniel Silfen, jeg har selv en rygsæk derfra, men også sådan en som fra Daybirger Mikkelsen. Der er en super fed rygsæk til 800 kroner inde på Nellys hjemmeside, og den findes også, jeg tror, i 2 farver. Herre fede ting. Altså, det er sådan noget, man ikke lige tænker over, at man, jeg har brug for en rygsæk, men det har man bare virkelig. Det næste, sådan, jeg er ude i på listen, det er sneakers. Jeg er den største sneakers-fan i verden. Jeg elsker sko. Og jeg elsker i hvert fald sneaks, så det er sådan nært mit hjerte. Jeg vil selv altid have et par sko på sådan en ønskeliste. Altid. Og jeg har valgt at tage min elskede Vans med her i den her video. Vansen er kun 600 kroner, tror jeg. Omkring de der 600 kroner, så det er jo klart en sådan en lækker sko i forhold til sådan prisen. Der er også sådan nogen som... Den, jeg tror, det er ret ny model, eller den gamle model, der er blevet lavet ny, ikke? Det er den, der hedder Nike Air Zoom Spiriton, I don't know. Og det er så nummer 16. Og jeg har den med her i sort. Jeg vil selv gerne have den i den, der sådan er hvid med sort og sådan noget blåt på. Jeg synes, den er herrefed. Jeg synes, det er den fedeste, cool sko, der findes. Love it, I love it, I love it. Har også et par Nike, det er Air Max, og det er dem, der hedder Gerald. De er super nice, og det er inden for Reset Store. Jeg ved, der ligger en Reset Store i hvad? København og i Odense. Jeg ved ikke, om det ligger andre steder i landet, måske Aarhus, men Reset Store har de fedeste sådan, sneaks, og der er bare sådan... Altså, jeg har også sådan et par, for eksempel dem, der hedder Nike Air Max, og det er 97 udgaven. Det er jo igen et par, der er blevet sådan moderne. Findes i super mange farver. Jeg ønsker mig dem selv. Et par dyr sko, de koster 1400 kroner. Selvfølgelig er det dyrt, men igen, altså, det er super nice at have, ikke? De er ret seje. Næste ting på listen, som også er den sidste ting af alle mine julegave guys idéer, det er simpelthen en plante. Det lyder rigtig spøjst, hvad ved en plante? Jeg synes, planter her er seje, og det gør sådan lidt klimaet på ens værelse lidt mere sådan friskt, føler jeg. Jeg har fundet en plante inden for IKEA, og det er sådan en
sjov plante. Den koster 600 kroner, så den er ikke specielt dyr. Jeg ved, inden i IKEA, når man går igennem det der, lige pludselig kommer man til haveafdelingen, og så er der bare sådan masser af planter. Og de har også indendørs planter, og det synes jeg er rigtig nice. Så jeg synes egentlig bare, at kig på planter, kig løs, find ud af, hvad der er, find ud af, hvad man synes er nice, og så er det bare egentlig med at ønske nogle planter. Det synes jeg er rigtig fedt. Jeg har også fundet en inden for Greenify, og det er en indendørsplante, og den kan koste mellem 200-600 kroner. Igen, noget billigere end hvad sådan en dyr plante, men jeg kan se, at der er planter, der koster mange penge. Fordi at hvis man køber en lille plante, koster den måske 200, hvis man køber en stor, koster den måske 1000. Men ja, guys, det her runder simpelthen min julegaveguides lille miniserie af. Jeg håber virkelig, at I kunne bruge det til noget. Hvis I gjorde, så skriv lige ned i kommentarerne. Og skriv også, hvis I... Hvad I ønsker jer i julegave, det vil jeg rigtig gerne læse og se, om I kan give mig noget inspiration til, hvad jeg måske ikke har fået med i de her julegave-guides. Husk at like videoen, hvis I kan lide det her, og husk at følge med på min kanal. Jeg laver som sagt den her julekalender over julen, så der kommer 24 julevideoer, så bare følg med, det vil gøre mig rigtig glad, hvis I gør. Og så ses vi ellers bare i morgen til den 5. december video. Vi ses i morgen. Hej hej!